Med på telefonen har jeg Dennis og Anders, og jer to har jeg med, fordi vi skal snakke lidt om popcrawl. Ja, det ser vi da. Det er sådan, at I tidligere har haft et arrangement her i Skive, hvor I har været på popcrawl. Kan I ikke fortælle lidt om det? Jo, det var jo i april, den 7. april, fik vi startet popcrawl op for første gang. Som en lille idé til, at det kunne være sjovt at prøve, fordi det er ikke rigtig noget af her i byen. For at prøve det med unge mennesker, og så få det blandet lidt med både drenge og piger, fordi der er jo meget med pigepopcrawl og alt muligt. Ja, og vi fik jo faktisk hurtigt nogle mennesker med, og fik lavet nogle t-shirts med vores eget logo på, og jamen, vi kom jo rundt, og det blev faktisk en kæmpe succes. Altså, fordi den her gang, da vi skulle have lukket folk med, eller da vi åbnede tilmeldingen til den 6., det tog jo ikke mere end knap en time, før vi havde folk nok. Altså sidste gang, der tog det måske en uge, tror jeg. Flere dage, det er helt sikkert. Ja, så det er jo bare været, altså det er gået over alt forventning. Og turen sidste gang, det var også, jamen både værtshusene og diskotekerne, de har, når vi har ringet til dem og spurgt efter, om de var med på en tur igen og sådan noget, der er ikke nogen, der ikke kunne huske os. Altså vi har virkelig gjort indtryk på dem og sådan noget, det er vi virkelig, virkelig glade for og stolte af. Og så det er jo bare at fortsætte, altså så længe det kører. Og vi synes virkelig, det kører. Jeg kunne forestille mig, at I har været rigtig mange steder hen, fordi der er jo selvfølgelig diskotekerne i Skive, men der er også en delens masse barer og små popper rundt omkring. Ja, altså alt i alt, der er jo 11 forskellige beværtninger, eller hvad man kalder det, værtshus og diskoteker her i Skive. Og vi tager rundt på alle sammen, starter ude på Torvbodegaen ude i Dalgas, og så kører vi ellers hele turen rundt, og så slutter vi af på John Bull sidste år, og det gør vi så også igen i år. Så jeg kan forestille mig, at der er rigtig mange mennesker, der kommer mange steder hen, hvor de faktisk aldrig har været før. Det var der i hvert fald helt sikkert. Sidste år, der var flere, der ikke havde været ret mange af stederne. Så vi lige kom ind og kiggede og se, jamen, hold op, her er en hyggeligt. Og de lokale mennesker tog jo også pænt imod os. Dem, der kommer på de forskellige steder hver enkelt, efter får deres eftermiddagsøl, jamen, de er jo sgu friske nok, og de havde ikke noget problem med, at vi sad sådan en gruppe på 25 højrystende mennesker, der var godt op at køre allerede, da de kom. Så det var altid os. Ingen tvivl om, at det er et rigtig godt initiativ, og nu gør I det altså igen? Ja, yes. Hvordan kan det være? Jamen altså, så længe vi kan mærke, at værtshusene her i byen, de er med på ideen, og så længe folk de har lyst til at tilmelde sig, så synes vi da også helt sikkert, at det er noget, der skal, jeg vil ikke gå så langt som at sige udnyttes, men det skal da i hvert fald, det skal bare spille, altså det synes vi da helt sikkert. Det der med at gøre sådan nogle ting, der er jo ikke sådan sindssygt mange, den slags events, der her i byen, og folk de kan godt finde på at gå rundt og sige, jamen der sker sgu aldrig en skid, og sådan. Så det er egentlig ret nok at lave noget, hvor man føler, jamen, så gør man da i hvert fald en lille forskel. Ja. Men opdager vel hurtigt, at der rent faktisk sker meget i Skive, hvis man lige gider deltage i de ting, der er? Absolut, præcis. For gider man deltage aktivt, og gider man opsøge de muligheder, der er, så er der faktisk lidt mere, end man går og regner med. Ja. Men nu var det jo også bare en meget begynderting sidste gang, men nu har vi jo både fået vores egen side på Facebook og sådan noget, fordi nu er det blevet meget offentligt, fordi det var jo som sagt bare en start sidste gang for at se efter, om det overhovedet var noget, folk gad. Men altså efter sidste tur der den 7. april, der altså folk de har jo spurgt siden, hvornår kommer det igen, og og sådan noget, så det er jo svært at lade være med at prøve igen, ikke? Altså, det kan jeg godt følge dig i. Så, og vi bliver ved. Altså nu har vi sådan lidt snakket om, at det skal være lidt et halvårigt arrangement. Det er første weekend i april og oktober. Så prøver vi simpelthen ikke godt kan gå til med det. Og den her gang, der har vi jo så, det må jo være et halvårs jubilæum. Ja, det kan ikke blive tættere på i hvert fald. Det kan man også godt fejre, Dennis. Ja, det kan man. Hvornår skal I afsted igen? Jamen det skal vi nu her, så det er jo lørdag den 6. oktober, må det blive, så det passer lige så knap med et halvt år siden vi var afsted sidst. Det var jo den 7. april, så det der med, vi tænker sådan, hvert halve år, det lyder som en fornuftig idé. Altså man skal også passe på, at man ikke malker koen, før den er klar til det, så... Det er selvfølgelig rigtigt, og nu har folk jo lige fået løn og så videre, så det kan jo ikke blive mere perfekt. Ja, det er i hvert fald helt bevidst, at det ligger først på måneden. Det lige præcis. Det har noget med det at gøre jo. Ja. Folk de skal også have råd til det. Altså godt nok får de... de steder vi kommer hen, der er hver beværtning i hvert fald, de giver jo den første genstand, når vi kommer. Det vil sige 11 genstande i alt jo. Der sparer de alligevel omkring lidt over 200 kroner bare på det. Men alligevel køber folk noget selv. Men det er jo ikke meget, de egentlig køber. Altså til hvad jeg vidste fra sidste gang af, folk
de tog godt af varerne i hvert fald. Det kunne jeg forestille mig. Og jeg synes, det var overraskende, så mange vi egentlig fik, som vi kalder det, kom i mål. Altså ned på Jambull, som det sidste sted. Ud af 25 var vi alligevel, var det 18? Jeg tror, vi var 18, ja. Vi var 18, der kom. Det er godt og vel en 3/4, der kom i mål. Det synes jeg, det er fandme godt klaret. Der var nogen, der ude og offer sig på et tidspunkt, så kan jeg regne ud. Det var der var nogen, der faldt fra, og deres skæbne vil vi ikke sidde og afsløre ret. det er ikke pænt gjort, men vi må håbe, at nogle af de genganger, der er, de ved, hvem de er. At de klarer den her gang. Ja. Det krydser vi fingre for. Der er mange genganger i hvert fald, men jeg har fået mange nye folk til, fordi den her gang, de oprettede en tilmelding, der var den officiel. Det var den ikke helt sidste gang. Der var det meget sådan noget med nogen, vi selv kendte og sådan noget, vi inviterede. Men nu gjorde vi den offentlig, fordi vi ville også gerne have blandet folk, og vi ville også gerne have, altså vi har jo sådan set lyst til, at det bliver sådan lidt i hvert fald større, altså folk de kender det uden bys også, at det ikke bliver kun, altså her i Skive, at folk ved, hvad det er. Det må også gerne være, at de snakker om det sådan i andre byer, at har I hørt om en Skive Pop eller sådan noget. Selvfølgelig har man en lille idé om, at man godt kunne tænke sig, at det bliver lidt stort og på en eller anden måde. Men jeg synes bare, det ville være fedt, hvis de andre byer, de også ville kopiere, så vi laver popcorn i andre byer også. Altså det ville være altid. Altså. Helt vildt. Starteren på det hele. Ja, vi er sej. Nej, sådan skal det ikke lyde, men altså det handler om, at sidste gang, der var det lidt venner og venners venner og sådan noget der. Men den her gang, der er det sgu åben for alle, og så måtte folk jo melde sig til. Men det tog jo kun cirka en time, for de der 25 pladser fyldt ud, så hvor mange der har noget at opdage det skal jeg ikke kunne svare på. Men, hvad gør man, hvis man vil tilmelde sig? Jamen, vi havde oprettet den her Facebook-side, man synes godt om, og inden via den, der har vi lavet sådan en begivenhed, som vi lægger ud, og så har vi skrevet, var det dagen før, sådan, hold øje med siden i morgen, fordi der åbner vi for tilmelding på tid lige pludselig, og så var det sådan lige pludselig, at vi gjorde det, og så dem, der lige var online på det tidspunkt, eller inden for kort tid derefter, jamen, de kunne jo sådan melde sig til, og dem, der ikke lige havde mulighed for at være på Facebook, jamen, det var bare ærgerligt. Det var bare, altså, det var den måde, vi synes, det var mest fair for alle. Ja. Det er første mølle. Ja, præcis. Jamen, vi kan da kun opfordre folk til at smutte forbi Facebook hurtigst muligt, og så lige få sig tilmeldt, hvis man er med på PopCrawl i Skive. Ja, men jeg vil så sige, den her tilmelding, den er godt nok lukket, fordi vi har jo folk nok, men altså jo, det er rigtig nok. I kan jo til næste gang gå ind og synes godt om, så til april næste år, så åbner vi jo en igen, og så er det bare at komme i gang. Man skal bare holde øje med den. Ja, det skal man. Altså, der er jo løbende opdateringer hele året, også selvom vi ikke har PopCrawl. Altså, alt der kommer med noget i byen, eller noget vi kan bruge til noget, så skal vi nok følge det op. Altså, det er jo ikke kun lige et par måneder eller et par uger før, at vi afholder PopCrawl, at vi har den kørende. Altså, og så til april, der regner vi også med, at vi kan logge annexer med på idéen nu, når det lige igen åbner. Ja, det var det. Jamen i hvert fald held og lykke med jeres PopCrawl den her gang, og så glæder vi os til næste gang igen, og så håber vi, det er et event, der fortsætter. Jamen tusind tak for det. Ja, mange tak. Og god weekend til jer. Ja, tak. Hej hej.